Kaolin, det er lavet af benporcelæn. Og det er jo et fantastisk materiale. Det har den der translucens. Det er nok det første, man oplever. Og så har det bare en fantastisk hvid tone. Det har ikke det der blålige skær, som mange andre porcelænstyper har. Og så er det jo kanonstærkt. Man tænker, det er jo tyndt og sprødt. Så er det sikkert enormt sejt, men tværtimod. At få lov til at lave et stel i dag, det er jo virkelig en gave.